Kære gæster, tillykke og tak til jer alle, der har været med i arbejdet med Danmarks tre nye fregatter. Tillykke med et godt samarbejde mellem industri og forsvar. Jeres samarbejde bidrager til, at Danmark kan yde en stor indsats og vise international ansvarlighed. En indsats, der giver anerkendelse og troværdighed langt ud over Danmarks grænser og dermed sikrer Danmarks interesser og Danmarks værdier. Jeres samarbejde bidrager til den teknologiske udvikling af både det civile og det militære Danmark. Jeres samarbejde bidrager til, at der nu skrives et nyt kapitel i Danmarks flådehistorie. Fregatter indgår igen i den danske flåde. Dansk flådehistorie har stolte traditioner. I det herrens år 1510 beordrede kong Hans, at kaptajn Henrik Krummedige skulle være øverste kaptajn og høvedmand for alle kaptajner. Og lige siden har danske flådefartøjer forstået at gøre sig gældende både i danske farvande og på verdenshavene, både under arktiske og tropiske vindstrøg. Søværnet evner at håndtere dansk suverænitet i hele kongeriget og samtidig deltage i international indsats mod pirateri ud for Afrikas horn. Når regeringen om kort tid offentliggør sin overordnede strategi for indsatsen mod pirateri, så indgår flådebidrag som et væsentligt element. Søværnets indsats fortjener vores største respekt, vores største anerkendelse. Og derfor fortjener jeres indsats også det bedste materiel. I fortjener en fregat i verdensklasse, og en fregat er ikke bare en fregat. Danmark får med den nye Ivar Huitfeldt-fregatklasse en højteknologisk, topmoderne og fleksibel flådekapacitet, der kan sikre danske interesser mange år frem. Jeg er derfor stolt over at kunne proklamere, at Hendes Majestæt Dronningen har reserveret, at skibet skal bære navnet Peter Willemose.